Hej, jeg hedder Besh. Jeg har valgt at skrive et unge forskerprojekt inden for partikelfysik, og så fokusere på det matematiske grundlag for partikelfysik. Grunden til, at jeg har gjort det, er fordi jeg synes, at partikelfysik er vanvittigt interessant, og så har jeg tænkt, at der må ligge noget meget abstrakt og sejt matematik til grund for den her partikelfysik. Det har jeg så gået dybden med og fundet frem til, at der er tale om noget gruppeteori. Her har jeg så fokuseret på diskrete grupper og kontinuelle grupper, herunder lige grupper, i det jeg har anskuet standardmodellen som værende en gauge-symmetri. Derudover der har jeg brugt nogle teorier inden for den klassiske fysik, såsom Noethers teorem og Hamiltons princip, i form af Euler-Lagrange-ligningen. Og ud fra den her teori, så har jeg så endt ud med at kunne udlede Maxwells 4 ligninger for elektromagnetismen og og derefter kunne udlede dem med udgangspunkt i invarians i U1, som er en af de 3 symmetrigrupper, der indgår i standardmodellen. Det var meget kort af mit projekt, og hvis du gerne vil vide mere, så kan du downloade hente min rapport, min SAP, som e-bog inde på iTunes 20, ved at gå ind på Gymnasium og så ind på mit projekt.